Hej, jeg hedder Mark Andreasen. Jeg er en del af Andreasen-samlingen her, hvor vi er en familie, der har samlet på biler igennem nogle år. Det starter med, at vores far han, køber nogle specielle schweizerbiler, han retter op, fordi det er hans virksomhed at rette biler op. Da vi så bliver større børn, der går vi over og overtager interessen efter vores far og går videre med det. Nummer 23 her, det er en MG Midget fra 1976. California-modellen med tre vinduesvisker og gummikofanger, og så i en lidt speciel blå farve. Nummer 25, det er en VW Passat 2.0 GT fra 1991. Det er en Edition 1-model, og den er lavet i meget begrænset oplæg, fordi den er lavet som erstatning til Golf 2'eren. Med en meget fin kabine og de rigtige BBS-fælge. En lot nummer 26, det er en Golf 2, og det er en cabriolet. Hvor det er et licensbygget, der er lavet 19 af dem. Det er ret sjældent, at det er en cabriolet. Den er så lavet som en 1.816V med digital speedometer. Og lot nummer 7, det er en 83'er Golf GTI, en 1.8. Den rigtige model med bordcomputer og soltag og de brede baglygter. Og det er en 5-dørs original med læderkabin. Lot nummer 14 er en Fiat X9-del, en 1.5'er med 5 gear. Og 85 hest, en Targa-model, og den er dansk for ny. Det er lot nummer 17, en Toyota MR2 GTI 2.016V. 156 hestes fra 92, en Schweizer. Astra fra lot nummer 10, en GSI 16V med tis-typiske fartstriber på fra 1993. Hvor det var smart at sætte sådan noget på. En 150 hestes fra Schweiz. Og lot nummer 6, det er en Bentley Turbo R fra 1991. Og den er med Rolls Royces teknik i, og det er en 6.8 liters V8 med en kæmpe turbo i. Og der blev oplyst, at den har tilstrækkelig heste. Og så har vi lot nummer 18, som er en Buick 225 Custom, som er en full-size amerikanerbil cabriolet med en meget stor V8'er, og der er importeret fra Nevada. Og lot nummer 19, det er en GMC Typhoon, som var verdens hurtigste truck i 1993. Og det ser vi her, det er en 4.3 liters V6 med turbo, der gjorde den til den hurtigste accelererende truck, der var dengang. Clint Eastwood kører i en mand til den dag i dag. Her der er vi kommet frem til en Lancia Delta HF Integrale, fjulstrukken turbobil, som var et stort ikon i 90'erne, der kørte meget rally. Fantastisk bil. Kong Frederik havde en på et tidspunkt, og den kommer med på den her aktion. Lot nummer 32, det er en Golf 3 VR6 Color Concept, og det er lidt atypisk, at den er i den grønne farve, med grøn gearmanchet og gearknop, og grøn VW-logo, og kabine, og tidsrigtig grøn farve udvendigt.